Annika bliver gammel, vil hun have en gård, nyde livet ude på landet og klippe for. Britt og Kasper vil have råd til fest, hygge sig med vennerne, når de bliver 65. Peres drøm er Frankrig, han vil blive gammel der, så han øver sig på fransk. Der er så meget, man gerne vil, men har du tænkt på, at der skal penge til? Tænk fremad. Få mere ud af din pensionsopsparing med Danica Link. Danica Pension.